På den her. Så dejligt at få lov til at se jer alle sammen til sådan en fest som den her. Og jeg har bare lyst til at høre, er I klar til at holde jul? Yeah. Nej, man mangler lige den her julekog, vi skal have med hjem. Og gaverne til børnene. Men netop i den her tid, så gør vi os klar til noget. Og det er julen, som jo kommer hver eneste år. Men jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der kender det her med, at nogle gange så dukker der noget sådan uforudset op. Kender I det? Noget, man ikke lige havde regnet med. Og hvorfor skulle det lige ramme mig? Hvorfor skulle det lige møde mig? Ofte så er det sådan i tilværelsen. Det er ikke altid, at det hele det bare går lige sådan, som vi gerne vil. Men nogle gange så møder vi nogle udfordringer, som vi står overfor. Og det skulle ikke undre mig, at der også kommer sådan nogen her i netop juletiden. Juleevangeliet fra Lukas kapitel 2, hvor vi læser om, at Jesus han blev født af en jomfru, jomfru Maria. Det var sådan, at Josef, som var trolovet med Maria, de skulle til Bethlehem på grund af, at der var en folketælling. De boede i Nazaret, og når de kom til Bethlehem, så skulle de jo ind på et herberg og overnatte der, bo der. Maria, hun var jo højgravid. Men pludselig så står de foran en udfordring. Det var, at herberget, kroen eller hotellet, alt var optaget. Fordi alle var jo taget afsted for at lade sig indskrive. Og der var pludselig en udfordring. Hvad i verden gør vi? Altså selv for Jesus, da han kom og blev født til denne verden, så var der en udfordring. Og jeg har sådan på fornemmelsen, at der sidder nogen her i dag, som måske står lige midt i en udfordring, i noget, der er svært. Det kan være sygdom. Det kan være arbejdsløshed. Det kan være, at der er sket noget i familien, der gør, at man er blevet delt af. Det kan være dødsfald. Det kan også godt være, at dit sidste møde med kommunen, det ikke gik helt så godt. Det kan være, at når du var ved lægen, så hørte du en meddelelse, som du egentlig ikke kunne lide. Jeg husker tilbage på mit eget liv, på et tidspunkt, hvor jeg synes, at jeg havde det godt. Var godt gift, havde fire dejlige børn, svigerbørn, børnebørn, havde godt job. Men pludselig i en enkelt ulykke, så skete der noget, der gjorde, at min hverdag og min tilværelse, den blev noget anderledes. Pludselig måtte jeg standse op og sige, hvad er det her for noget? Pludselig fra at leve et liv helt uden smerter, så havde jeg en kronisk smerte. Så var der, ja, jeg mistede mit job. Jeg måtte møde op hos kommunen. Jeg var på sygedagpenge. Jeg mødte lægerne og specialisterne, og alle sagde til mig, Carsten, det her det er nok noget, du skal lære at leve med. Kender I til det? Det her er nok noget, du bliver nødt til at vente dig til. Fordi det er sådan, det nok kommer til at være i dit liv. Hvad gør man i sådan en situation? For Josef og Maria, så var der kun en stald. Der var ikke et hotelværelse. Der var ikke en opredt seng. Der var ikke det, der var klar, selvom Maria hun stod og skulle føde. Og ofte så kommer de her ting sådan lige væltende ind over os. Og hvad er det egentlig, vi gør netop i de situationer? Vi skal lytte til en sang nu, hvor at, der bliver sunget på din side. Så hvis I kommer op og synger nu, og så vil jeg gerne, at du bare skal sidde og tænke, hvem er på min side netop i den her situation, som jeg befinder mig i lige nu? Det, som er svært inde i dit liv, i din tilværelse, hvem er der for mig? Værsgo. Jeg er på din side. Bøgerne går hårdt, det er på tide. Jeg må bære dine byrder væk, så du ikke kan finde dem. Hold af mit hjerte, kom til igen. Nu er så
er netop det, vi gerne vil, at I også skal tage med jer hjem i dag. At lige midt i det uforudsete, lige midt i det, som kan være tungt og svært, så findes der altså en, som siger, jeg vil altid være hos dig. Jeg husker netop min situation. Jeg havde mest lyst til at isolere mig. Jeg havde mest lyst til midt i min smerte at bare være alene. Jeg kunne ikke tåle alt for meget larm. Og det må have været svært for min familie, fordi ofte så trak jeg mig bare tilbage. Der var noget uforudset. Jamen det hele gik jo så godt. Hvorfor? Netop i den situation her, så finder man ud af, hvor godt det er at have nogle venner. Hvor godt det er, at der er nogen, som tør at spørge ind netop til den situation, som man befinder sig i. Som ikke bare lader en være, men prøver ligesom at være der som et netværk omkring en. Sådan at man ikke sidder alene, men at man har nogen at dele det, der kan være svært. Når vi går tilbage til Lukas kapitel 2, om da Jesus han blev født, det som vi jo fejrer her i julen, så skete der noget ude på markerne, uden for Bethlehem. Der lå nogle hyrder, og de passede deres får, deres hjort, og hvad ellers de havde og skulle passe på. Og de havde gjort det så mange gange, men den her nat, den blev anderledes. Fordi pludselig så var der et lys, der strålede, og så var der en engel, der kom. Og den her engel, den kom og fortalte, at det er en stor glæde, der er kommet til jorden. En glæde, som får betydning for alle mennesker, som ønsker at gøre Guds vilje. Og så er det, at englen kommer og fortæller, at de netop den nat her, så er der født en frelser. Og det er sket inde i Bethlehem. Og englen siger, det der sker netop denne nat her, det er så stort. Og I er de første, ja, vi egentlig kommer og fortæller det her til. Og pludselig så var der en hel himmelsk herskare af engle, som bare sang og lovpriste Gud. Og jeg vil så gerne have, at dig, der måske sidder her i dag og oplever, at det kan være svært, at du ligesom får det her element med ind i din hverdag, ind i din situation. At der kom altså en frelser. Der kom en for at sige, jeg ønsker at være hos dig. Jeg elsker dig. Jeg vil være med ind i den smerte, som du bærer på. Jeg vil ikke bare være en, der siger nogle ord, men jeg vil være med mit nærvær lige midt i din hverdag. Og ham der siger det, han elsker os. Og det skal vi høre en sang om nu. At han er der for os, han elsker os, og vi har betydning for ham. Værsgo. Kom han hit fra England.
Der er vel ikke noget bedre end at blive elsket. At vide, at der er nogen, der elsker en. Der er nogen, der sætter pris på en. Og vi ved med sikkerhed, at der findes en Gud, som ønsker at være nær hos os. Og ønsker at være lige midt i den situation, som du oplever i dag. Vi skal gå tilbage til juleevangeliet, gå tilbage til markerne uden for Bethlehem, hvor hyrderne de lå, og hvor englen kom med det her budskab. Pludselig så var englen væk, og pludselig så var mørket der igen. Men så er det, at hyrderne de siger til hinanden, det som englen kom og fortalte os om, lad os da gå ind til Bethlehem og så se det, som er sket. De tog ligesom en beslutning, vi vil ikke bare sidde her i mørket, men det som vi hører om, at der findes en, som er blevet født denne nat, en frelser, en der elsker os. Lad os da gå ind og så opleve ham. Og derfor så gik de ind til byen. De gik ind til Bethlehem. Og der oplevede de, at det som englen havde sagt, det var sket. Der mødte de Josef, Maria og det lille Jesusbarn, som var svøbt og som lå i en krybbe. Der fortæller de om alt det, som englen havde sagt til dem. Og der står, at Maria, hun gemte alle disse her ord i sit hjerte. Alt, hvad der var blevet sagt om netop denne lille søn, som hun havde født. Som var Gud, der kom ned på jorden for at være nær hos os. Jeg husker min situation, hvor alt det ligesom væltede i mit liv. Der var der noget af det, som var en kæmpe styrke. Det var, når jeg bad til Jesus. Det var, når jeg sagde, Jesus, jeg kan ikke lige mærke, at du er her nu. Men jeg tror på det. Og jeg beder bare om, at du skal være nær. Lige midt i smerten. Lige midt i det svære. Der var ikke noget, der var bedre, end når der var mennesker omkring mig, der sagde, Karsten, skal vi ikke bede sammen? Og jeg har bare lyst til at sige, det at bede til Jesus, det kan gøre en kæmpe forandring ind i menneskers liv. Du kan bede en bøn alene. Du kan henvende dig til Jesus og så bare sige, Jesus, jeg tror på, at du er verdens frelser. Jeg tror på, at du kom netop for at hjælpe mig og frelse mig, også ud af det, som jeg står i lige netop nu. Og jeg har bare lyst til at sige, det er julens budskab. Og jeg håber, at I tager det her med hjem, sammen med kurven, sammen med gaverne, sammen med alle hyggen, som I har oplevet her, at der findes en, som du kan bede til. Der findes en, som hører dig. Og lige nu, så skal vi bede sammen. Så kan du sidde her, sammen med 600 andre inde i lokalet her, og så kan du bare lige så stille henvende dig til Jesus og bede en bøn til ham. Gør du det her i dag, så er det ikke sådan, at så er kvoten brugt op, så behøver du ikke at gøre det mere. Gør det, når du kommer hjem. Gør det, når det er svært. Gør det i julen. Gør det igen og igen. Bare henvend dig til Jesus med dine egne ord, og så bare sige, Jesus, hjælp mig. Og Jesus, det beder vi dig om lige nu. Vi beder om, at du er nær hos hver eneste en af os. Lad os få lov til at opleve, at du virkelig elsker os. Og du er den, der har omsorg for os og ønsker at være der i enhver situation. I Jesu navn. Amen. Syng om hans kærlighed. Syng om ham. Syng om hans kærlighed.